Spillerne placerer sig i en række med en bold ved position 5 på begge sider af nettet. To spillere placerer sig på position 1 og er klar til at spille forsvar på et smash. Spilleren fra position 5 kaster bolden op til sig selv, cirka 1,5 meter foran sig, laver smash til løb, hopper op og smasher bolden over nettet. Spilleren på position 1 prøver at spille forsvar på det smash, der kommer. Når spilleren har smashet, går personen over og tager pladsen fra spilleren på position 1, og spilleren fra position 1 tager bolden og stiller sig ved position 5 og er klar til at smashe. Øvelsen laves på et niveau, som passer den enkelte spiller.